Skriftemålets ritual, forsoningens sakramente. Jeg gør korsettegn sammen med præsten, og sammen siger vi: I faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Præsten siger: Gud, hvis lys gennemtrænger vores hjerter, giv dig sand erkendelse af dine synder og af hans barmhjertighed. Jeg siger: Amen. Fader, jeg har syndet. Dette er mit første skriftemål. Jeg fortæller, hvad jeg har på hjertet. Jeg afslutter med at sige: Disse og alle mine andre synder angrer jeg af hele mit hjerte og beder om tilgivelse og brød. Jeg kan også bruge nogle andre ord for at fortælle, at jeg fortryder det, jeg har gjort, og for at bede om tilgivelse. Præsten taler lidt med mig. Han foreslår en bod, som jeg kan gøre som et udtryk for min vilje til at gøre det godt igen, og jeg accepterer den bod. Præsten giver mig Guds tilgivelse med ordene: Gud, barmhjertighedens fader, har ved sin søns død og opstandelse forsonet verden med sig og udøst Helligånden til syndernes forladelse. Han skænkede dig igennem kirkens tjeneste tilgivelse og fred, og jeg løser dig fra dine synder i faderens og søndens og Helligåndens navn. Jeg gør korstegn og siger: Amen. Præsten siger: Lovpris Herren, sig han er god. Og jeg svarer: For hans miskund varer evigt. Præsten sender mig bort med ordene: Herren har tilgivet dig dine synder. Gå med fred. Gud ske tak og lov. Efter skriftemålet sætter jeg mig i stilhed et stykke tid. Jeg kan bede en bøn eller bare være stille og prøve at lytte til Gud.